Og lad os bede. Vi takker dig, vor kære Gud og Far i himlen, og vi beder dig velsigne det ord, som vi i dag er samlet for at høre. Og hjælp du os ved din gode, hellige ånd til at høre dit ord, både med vores ører, men også med vores hjerter. Amen. Og det er det hellige evangelium, skriver evangelisten Matthæus i det 20. kapitel fra vers 20 til 28. Der kom Zebedæus sønnernes mor hen til Jesus sammen med sine sønner, kastede sig ned for ham og ville bede ham om noget. Han spurgte hende, hvad vil du? Hun svarede, sig, at mine 2 sønner må få sæde i dit rige, den ene ved din højre, den anden ved din venstre hånd. Jesus svarede, I ved ikke, hvad I beder om. Kan I drikke det bager, jeg skal drikke? Ja, vi kan, svarede de. Han sagde til dem, mit bæger skal I vel drikke, men sædet ved min højre og ved min venstre hånd står det ikke til mig at give nogen. Det gives til dem, som min fader har bestemt det for. Da de 10 andre disciple hørte det, blev de vrede på de 2 brødre. Men Jesus kaldte dem til sig og sagde, I ved, at folkenes fyrster undertrykker dem, og at stormændene misbruger deres magt over dem. Sådan skal det ikke være blandt jer. Men den, der vil være stor iblandt jer, skal være jeres tjener, og den, der vil være den første iblandt jer, skal være jeres træl. Ligesom menneskesønnen ikke er kommet for at lade sig tjene, men for selv at tjene og give sit liv som løsesum for mange. Amen. Vi hører her om en mor, Zebedæus sønnernes mor. Og nogen mener, at hun er i familie med Jesus, at hun var moster til Jesus, altså søster til Jomfru Maria. Og i hvert fald også, at hun var en af de kvinder, som ofte fulgte Jesus rundt omkring. Og så her i dag, der hører vi om, at hun er sådan lige lovlig langt fremme i skoene. Og godt, at janteloven ikke var opfundet dengang. For så havde hun nok fået genubbede ord at høre, fordi hun spørger om de bedste pladser i Guds rige til sine 2 voksne sønner. Og det gør man bare ikke. Men hun gjorde det. Uanset hvordan vi vender og drejer det, så er mødre noget særligt. I den her tid, hvor vi har indskrivning til konfirmandundervisning, der er det jo sådan, at det altid er mor, der ringer, retter henvendelse og spørger til, hvad nu og hvordan og hvorledes med undervisningen, konfirmationen. Det er stort set aldrig far, der gør det. Og det er lidt ærgerligt. I disse MK-tider, der kan man samtidig godt få lidt lyst til at give et lille puff til fædrene og sige, kom nu ind i kampen. Både fordi det er dejligt og skønt, men også fordi det er lidt vigtigt. For en 13-års pige eller dreng, der er det lidt vigtigt, at også far er til stede. Nu kan det godt være, at jeg gør nogen af jer uret, så trækker jeg ordene i mig igen. Et af de steder, hvor det i hvert fald kommer tydeligst til udtryk, at mor er noget særligt, det er ved begravelsessamtaler. Når en mor er død og skal begraves, så kan man som præst næsten ikke undgå at få den tanke, at den pågældende mor må have været den bedste mor i hele verden. Og sådan er det jo heldigvis også i langt de fleste tilfælde. Mor er den bedste i hele verden. Og så kunne jeg lige have lyst til at sige til jer konfirmander, tænk lige over det. For hvad betyder det? Det betyder, at du har den bedste mor i hele verden. Og det er jo dejligt at vide det. I dag der hører vi så om en mor, der kommer på vegne af sine 2 voksne sønner
og ønsker dem det allerbedste. Og et eller andet sted, så kan man ikke fortænke hende i det, janteloven til trods. Forældre, vi vil jo det bedste for vores børn. At de kommer godt i vej. At det går dem godt. At de får et godt liv, et lykkeligt liv. At de bliver til noget. Som forældre har man rigtig mange og store ønsker for sine børn. Og her, Zebedeus-sønnernes mor, hun spørger om de bedste pladser på højre og venstre side af Jesus. Altså de bedste pladser i Guds rige. Hun har et ønske om, at hendes 2 sønner ikke bare skal følge Jesus her på denne jord en tid, men blive ved med det. Også på den anden side af død og grav, i evigheden. Hun ønsker, at de for tid og evighed må være sammen med Jesus. Det er det, der ligger i hendes henvendelse, i hendes spørgsmål. Janteloven til trods. Det er muligt, at vi efter janteloven vil både dømme hende og fordømme hende og sige, at det er upassende. Det kan man ikke rigtigt. Hun er ligeglad. Hun vil det bedste for sine børn. Sine sønner. Og hvad gør Jesus? For det første svarer han ikke direkte moren, men han svarer sønnerne. Sit svar retter han til de 2 sønner, som står der med deres mor. Og det er som om Jesus dermed vil sige, det er helt i orden mor, at du har store ønsker for dine sønner og for dine børn. Det er godt, det accepterer vi. At de må få en plads i Guds rige. Men, og det er det Jesus peger på, det er ikke mor, der kan åbne døren til himmeriget. Hvor gerne hun end ville, så kan hun ikke skaffe soning og bringe frelse til hele verden, ej heller til hendes elskede sønner. Det er ude af hendes hænder. En mor kan gøre meget. Hun kan ønske meget og ville meget. Men give dem frelse og evigt liv, det kan hun ikke. Men hun kan vise vejen. Bære dem til døbefonden. Og i ord og gerning foregå dem med et godt eksempel. Det kan hun, og det skal hun gøre. Og når hun gør det, og det gælder selvfølgelig også far, så giver hun sine børn den bedste rigdom i hele verden. En rigdom af uvurderlig betydning. Fordi det gode, hvad det er op og rigtigt, hvad det er rigtigt og forkert, det er noget, man skal lære. Det er ikke noget, man er født med. Og er det nogen, der er gode til at lære fra sig ved eksempels magt, så er det forældre. Jesus svarer de 2 sønner, og læg mærke til, hvad han gør. Han vender det spørgsmål, som til at starte med er et spørgsmål om at få de 2 bedste pladser, til at blive et spørgsmål om overhovedet at komme ind i Guds rige. Og det gør Jesus, fordi det vigtigste er ikke de bedste pladser. Det er det måske i teateret. Der er det afgørende, at vi får de pladser, hvor vi både kan se og høre og være med i det, der foregår. Biografen lige så. Men når det gælder himmeriget, så er spørgsmålet om de bedste pladser slet ikke et spørgsmål. For alle pladser i himmeriget er lige gode. Og får vi en plads i himmeriget, og det får vi ved at tro på Jesus Kristus, så er det den bedste plads, vi får. Ingen tvivl om det. Det er det, Jesus prøver at sige til de 2 sønner, og dermed også til deres mor. Han anerkender hendes omsorg og hendes ønske om, at det skal gå dem godt, men han bruger anledning til at pege på, at det er ham, altså Jesus alene, der kan åbne døren til paradis. Og se, derfor skal vi nok være en lille smule påpasselige med den tanke, at bare vi gør det så godt vi kan, så går det nok alt sammen. Også den dag, vi skal herfra. Det er ikke det, Jesus siger her. Det er i hvert fald en ganske almindelig religiøs tankegang, men Jesus siger noget andet. Indholdet af ordene om bæger, som han skal tømme,
Det er hans lidelse og død. Og det nævner Jesus, fordi han med korsdøden og opstandelsen åbnede døren til paradis. Og det er Jesus den eneste, det kan. I en kendt julesalme, der synger Ingermann om paradisdøren og paradishaven. Og det er salmen, julen har bragt velsignet bud. Han glæder sig, Ingermann, over Jesus barnet, der blev født, på en sådan måde, at man slet ikke er i tvivl om, at han har fået julens glæde helt indenfor. Ind i sit hjerte, sit sind. Han ånder virkelig i julens glæde. Og så begrunder han, hvorfor julen er så stor en glæde. Og det gør han med ordene: den have, Guds engle flyver i, vil Jesus for os oplukke. Altså paradishaven, den vil Jesus lukke op for os. Det var derfor, han kom i julen. Det er julens glæde. Helt konkret, så blev paradisdøren åbnet af Jesus. Påskemorgen, han blev korsfæstet om fredag, døde og blev begravet, men påskemorgen stod han op. Og der var det ikke kun stenen, der blev væltet fra graven. Der blev døren til Guds rige også åbnet på vid gab. Og samtidig blev paradisvejen også fundet, kan man sige. Og det vil sige, den kan vi også finde i dag. Fordi det blev jul, og fordi Jesus kom. Vejen til paradiset, det er også indholdet af de sidste ord i dagens evangelium, hvor Jesus siger, at han ikke er kommet for at lade sig tjene, men for selv at tjene og give sit liv som løsesum for mange. Dermed understreger Jesus, at han gør det. Han har åbnet paradisdøren. Ordene skal forstås på den måde, at det, som ikke er muligt for os mennesker, det gjorde han. Og når vi tror på ham, ja, så er vi på vejen til paradis. Og vejen til paradis, det er altså troens vej. Og derfor siger vi, tror du på Jesus, så er du på rette vej. Se, det begyndte med et spørgsmål om de bedste pladser. Og det ender med, at Jesus har sørget for den bedste plads til os alle. Amen. Lad os alle bede. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Vi takker dig, vor kære Gud og Far i himlen, fordi du har givet os Jesus Kristus som Herre og Frelser. Og hjælp du os til at tro på ham. Hold os til hans ord og blive hos ham. Så beder vi om, kære Gud, at du vil velsigne alle, som vi har døbt her i dit hus. På dit ord i dit navn, bevar dem i dåbens frelsespagt. Herre, vi beder for alle hjem, og giv, at børnene de må få en god og tryg barndom. Og så beder vi også om, at du vil velsigne konfirmanderne og deres fremtid. Trøst og styrke også de gamle og syge, og lad alle det bære sorgens byrde mærke din omsorg. Herre, lad din nådes lys skinne, også for os. Så beder vi for de svageste i vores samfund. Herre, vi beder også for de ufødte, og for dem, der har mistet troen på livet og fremtiden. For de forfulgte rundt omkring i verden, og især de kristne, der forfølges. Og så beder vi også for alle, der lider under naturkatastrofer, menneskeskabt uretfærdighed, krigens forfærdelige rædsler. Og derfor beder vi om fred til Ukraine, og vi beder om fred og forsoning i Mellemøsten. Herre, velsign og bevar vores land. Hjælp os, så vi værdsætter og værner om vort lands demokrati og friheden. Så beder vi også for vores skoler. Vi beder for domstolene, politiet, militæret, for råd og nævn, der har myndigheder, for alle, der har magt og indflydelse, regeringen og Folketinget, regionsråd og kommunalråd. Herre, giv dem at lede vort land med ret og retfærd. Velsign og bevar din kirke hos os og ud over jorden, og lad altid dit ord have frit løb iblandt os. Så vi styrkes og bevares i troen på Jesus Kristus som Herre og Frelser. Så beder vi også for kong Frederik den 10., dronning Mary og dronning Margrethe, og for alle dem, som vi nu hver sær kender og holder af. Herre, giv dem og os alle
din nåde, fred og velsignelse, og til sidst efter et kristent liv i troen på dig, den evige særlighed. Derom beder vi i Jesu Kristi navn. Amen. Og så skal jeg lige nævne, at der næste søndag, og det er jo så blevet den 1. september, ja, og der er det gudstjeneste i Nørre Vium kl. 9, og der er gudstjeneste i Herborg kl. 10.30. Og så skal jeg lige også nævne, at her umiddelbart bagefter, der vil vi gerne lige hilse på og mødes med konfirmander og forældre lige og få en snak om den forestående tid her. Jeg skal også lige nævne, og det tager ikke så lang tid, og jeg skal lige spørge Katrine, er der noget servering? Det er det, så I kan roligt blive. Kirkegårdsvandring med Lokalhistorisk Arkiv, onsdag den 28. august kl. 19.30, hvor det er jo her. Afskedsreception for Flemming Nejbjerg, som har været vores graver siden kong Haralds tid, eller der omkring i hvert fald. Og det er på fredag den 30. i 8. kl. 15.30. Så er det pilgrimsvandring, og vi starter i Nørre Vium Kirke klokken 9, og det er på lørdag. Det er sogneudflugt på søndag efter gudstjenesten i Herborg. Og så skal jeg også lige nævne, at der jo skal være valg til menighedsrådet her i efteråret. Og tirsdag den 17. september, der er der en valgforsamling, som det hedder, her i kirken kl. 19. Og I må meget gerne komme i god tid, for alle skal registreres. Det ved I godt, det skal man også til folketingsvalg og til kommunalvalg, og det skal vi også her. Så ja, det skal man melde til ved det egner. Det står der på PowerPoint. Godt. Yes. Sådan. Så fik I den tilmelding, og det er til Flemming her i Troldhede. Så skal I rejse jer, og sammen skal vi tilønske hverandre. At vor Herres Jesu Kristi nåde, Guds vor Faders kærlighed og den Helligånds samfund må være og blive med os alle. Amen. Jeg skal måske lige sige, der er ingen altergang i dag, så her bagefter så beder vi Fader vor, og jeg lyser velsignelsen, når vi synger den sidste salme. Og så er det det. Det er simpelthen, fordi jeg tør ikke udsætte jer for smitterisiko. Det kunne jo godt være, at det var enten pest eller kolera. Nej, det håber jeg ikke. Godt, vi synger den næste salme.